Paxes intergalaktiske rumskib nærmede sig en ukendt planet. Pax var lige vågnet og skulle bare lige udføre den sædvanlige kontrol. Men hun kom til at spille sin mælkedrink lige ned i styrepulten. Da Pax så stumperne fra den livsvigtige radar dale ned mod den blågrønne overflade, gik det så småt op for hende, at hun nok ville blive nødt til at blive på planeten. I hvert fald indtil hun havde fundet alle dingenoterne og bragt dem tilbage til skibet. Den kæmpe store metalbille havde åbenbart ikke tænkt sig at angribe igen. Pax åndede lettet op og tog sin kluntede rumdragt af. Den vrede dame var chef i mejeriet. Hun havde lige fået kaffepause, men der var ikke mere kaffe. I det samme fik den vrede dame øje på noget, der lå og flød på jorden. Sådan en havde den vrede dame aldrig set før, men hun syntes nu alligevel, den lignede en termokande. Og så tænkte hun, at hun kunne skifte sin besværlige termokande ud med den flotte, guldfarvede ting, hun lige havde fundet. I mellemtiden var Pax blevet klar til at begynde at lede efter den forsvundne dingenot. Hun skulle bare følge pilen på den praktiske dingenot-scanner. Surmule. Nu var hun nødt til at narre jordboerne og komme ind i den store kasse. Jordboerne havde en slags hvid skal på. Derfor bestemte Pax sig for, at hun ville prøve at finde en hvid skal til sig selv. Klodser, der kørte rundt på kryds og tværs. Men de lugtede, som om det var noget, man kunne drikke. Det var ikke helt det samme som Ypsegons mælkedrinks, men det smagte helt udmærket. Brugte hun rumskibets følsomme vektorkalibrator som termokande? Pax kunne godt se, at hun måtte have fat i dingenoten i en fart. Det samme opdagede den vrede dame noget griseri. Hun så efter, om den rare mand gjorde ordentligt rent, og imens listede Pax op på damens etage.
Den vrede dame havde overhovedet ikke lyst til at give sin nye termokan væk. Hun troede, Pax var en ny medarbejder, der var gået forkert. Så hun ordnede hendes hår og satte hende i arbejde. Nu holdt den vrede dame skarpt øje med Pax. Det var meningen, at Pax skulle undersøge, om letmælken var god nok. Da den rare mand kom, glemte den vrede dame at kigge. Pax bestemte sig for at prøve at lave kluder i båndet. Hele maskineriet gik i stå, fordi der var en mælkekarton, der lå ned. Den vrede dame lod termokanden stå og gik hen for at få orden på alt den uorden. Pax havde ingen handsker på. Derfor kunne hun slet ikke holde på den skoldhvide dingenose. Sidste øjeblik lykkedes det for Pax at redde dingenoten fra maskinen. Men så gik alarmen. Alle maskinerne gik i stå, hele mejeriet blev låst af, og den vrede dame bad alle medarbejderne om at stille sig på en række. Den vrede dame troede, at det var den mærkelige nye medarbejder, der havde stjålet termokanden. Så hun kiggede efter en, der havde grønt hår. Pax kom i tanke om, at hendes hår kunne skifte hårfarve. Det skete for eksempel, når hun blev meget vred. For at blive rigtig sur, tænkte Pax på den gang Sørg drak hele hendes mælkedrink.
nu ville den vrede dame sørge for, at der ikke var nogen med grønt hår, der slap ud af mejeriet. Men Pax havde en plan. Det så ud til, at planen virkede, men Pax opdagede ikke, at der løb en masse kaffe ud af dingenoten. Var lige ved at slippe væk, men så mærkede den vrede dame duften af sin elskede kaffe. Ikke regnet med at få en vred dame med op til sit rumskib. Spørgsmålet var, om jordboen stadig var levende efter turen i strålen op til rummet. Det så nu ud til, at jordboen trak vejret, og så lod Pax hende hvile sig i køjen. Og nu kunne Pax endelig bruge sin skibsradar igen. Sådan. Nu skulle hun bare have den vrede dame til at vågne igen, så hun kunne sende hende tilbage til jorden. Men der var ikke det mindste spor af jordboen i køjen. Pax var blevet helt færdig med sin mission, men hun kunne ikke flyve videre ud i rummet, når der gik en vred dame rundt omkring på rumskibet. Hvordan det gik, kan du selv prøve at forestille dig, indtil Pax måske dukker op igen til nye jordiske eventyr.